sundhedsteknologier. Vi vil gerne introducere en opgave, hvor vi viser et map af hospitalet. Og så skal eleverne simpelthen bruge deres sunde fornuft til at udvikle nogle robotter, som kan køre rundt inde på gangen i hospitalet og køre ned i spisestuen og køkkenet og køre rundt og give mad til patienterne. Og det skal vi se lidt på, hvorfor. Jamen, vi har jo brainstormet på en idé og taget udgangspunkt i, vi vil have noget praktisk, vi vil arbejde med nogle robotteknologi. Og vi kom så i tanker, fordi Lotte har hørt lidt om teknologien på hospitalet og i sygehusvæsenet, at det kunne være ret fedt at arbejde med nogle form for medicinlevering ind på hospitalet, som jeg også hørte Magnus sige. Og det sætter jo også noget menneskeligt ind på spil. Vi kommer ind i noget etik og en arbejdsplads, hvor teknologien og digitaliseringen af samfundet bliver meget relevant. Vi taler om effektivisering osv. og noget, der er væsentligt for os, hvis man for eksempel taler om medicin og mad, som skal afleveres. Så det bliver meget relevant for os som mennesker at tale om det her. Og vi har jo 4 kompetenceområder i teknologiforståelsesområdet her, som vi har valgt at kigge nærmere på. Og vi kommer primært til at forholde os til, i vores workshop, så går vi ned i det konkrete, vi vil kigge på noget computational tænkning, og vi vil kigge på designtænkning for at løse nogle komplekse problemer. Og i computational tænkning, så er det jo i vores workshop en stor point med at kigge på algoritmer og programmering. Og måske også nogle dataforståelse, hvordan hænger ting sammen, altså software og hardware. Vi har nogle robotter, der skal lave nogle ting, hvordan instruerer vi dem i at lave det. Og der har vi selvfølgelig også en proces, hvor vi også skal designe nogle teknologi, som fungerer netop til det her problem, som altså godt nok kan være komplekst, når vi kigger på for eksempel et hospital. Der er mange faktorer, der skal med i det, og vi kommer selvfølgelig til at holde os på et niveau, der gør det hele overskueligt. Med de 2 fokus på det også en proces, hvor vi også skal designe nogle teknologi, som fungerer netop til det her problem, som altså godt nok kan være komplekst, når vi kigger på for eksempel et hospital. Der er mange faktorer, der skal med i det, og vi kommer selvfølgelig til at holde os på et niveau, der gør det hele overskueligt. Med de 2 fokus på de 2 punkter, så håber vi også på at kigge ind i nogle myndiggørelse og nogle dannelse, hvor vi tager nogle konkrete afsæt i noget teknologi, for at prøve på at spejle samfundets lidt større spørgsmål, og hvordan teknologien både kan være med til at bygge samfundet op og også løse nogle problemer. Og det bidrager også til nogle generel teknologiforståelse, håber vi også på. Ja, og vi har så valgt, at vi vil bruge 2 forskellige teknologier til at løse vores opgave. Vi har de her Ozobotter, og vi har valgt at bruge de her Lego-biler. Vi har valgt, at der skal være 2 muligheder for eleverne at vælge, fordi så kommer der lidt differentieringsmuligheder ind, hvor Ozobotten den er meget nem at betjene, og det er rigtig godt for de elever, som måske har lidt modstand over for teknologi, eller som ikke rigtig sådan har lysten til det, så de er nemmere at betjene, fordi her der koder de bare ved at tegne. Og så har vi valgt Lego-bilen, fordi at der bliver lagt et ekstra lag teknologi ovenpå, ved at den bliver koblet til elevernes PC, hvor de så skal ind og kode, for at den overhovedet kan køre. Og her, der kan I så se vores prototype af, hvordan det kan være. Nu bakker den ind på stue 104. Den afleverer mad. Den kører ud igen, for at køre videre til næste stue. For at aflevere mad til den næste. Her kan vi også se selve programmet til Lego-robotten, som hedder WeDo 2.0, hvor eleverne også kan være med til at programmere. Og så sker det så, at robotten altså kører herover, som vi lige har set. Ikke? Så den afleverer lidt mad, og så kører den videre. Og så kører den ned for kanten.